Der er cirka 17 meter ned fra og 12 meter. Sådan der eller sådan noget. Hvis der er mere end... Er det 17 meter? Nej, jeg tror ikke, der er 36 meter. Det tror jeg så ikke, fordi jeg synes, her nu er vi i hvert fald oppe på 10 meter. Jeg synes, det var 10 meter, dengang jeg hoppede ned. Ja, dengang jeg hoppede sidst, så det ud sådan der. Ja, jeg fordi man nåede med at tænke sådan. I luften noget, man tænkte, ja, jeg gør det. Så tænkte man, nej, vi skal ikke. Det er Jeg tror aldrig, jeg har hoppet på 17 meter. Det var også sjovt. Det var andet år, jeg gjorde det også. Kan det have sådan? Hvor høj er vi nu? Jeg ved ikke engang i toppen nu. Der er nok 36 meter nede. Hvor skal du? Men jeg tænker bare, det gyldne tårn er højt, eller? Så derfra kan det ligge, hva'? Hvad? 4800. Det er det, Gyldne tårn over i... jeg har aldrig været Højre ved 10. Hvad siger du? Alle de 73 det er aldrig en del af min. Nej, vi skulle da have lidt, mand. Er der stadig råd? Det var vores biologilærer, hun er bare sådan en bøkke. Så siger jeg bare, næste gang jeg skal have biologi, så skal jeg have spurgt hendes mand, at lige er blevet ansat i Cheminova. Så jeg får dem, han kan skaffe billig ramt op. Og så går hun bare selv sving. Hvis du kender lidt træ her, så får du bare plads på mega også Mars. Så fisk. Med lastbilen. Bilen derovre. Nå, stor fisk. Skår folk, så der. De der både, der plejer at være derovre. Så åbenbart ikke er der mere. Rumdagen. Jeg underviste i film. Eller prøv. Og det er fedtspil. Jo, der var ikke noget. Jeg vil sige friskolen. Kig bare ikke noget. Hvis jeg ikke engang bliver milliardær, mange milliardær, så vil jeg købe friskolen over på Rigstorv.